Er det nu? Hvor jeg og sige højt. Kære indbyggere i Ringsted lille by. På denne solskins eftermiddag er det mig en stor glæde at byde jer alle sammen velkommen til Ringsted lille by. Endnu en gang har I vist, at man med ihærdighed, stor gejst og i samarbejde kan bygge en hel by på 4 dage. Vi kan i dag føre vores gæster rundt i et univers af levende butikker med vores egen biograf, kunst- og musik-shoppen, beauty-shoppen, det hedder en Salon Juvel, og vores pizza-restaurant UFO, vores egen bank og vores egen kommunale administration. Derudover har vi i Ringsted lille by vores egen netavis, som også er til stede her i dag. Og oplægget for avisen har i de seneste dage simpelthen, den er eksploderet. Og i går var der så meget som næsten 250 mennesker, 258 mennesker på nettet for at se, hvad vi laver herude. Tak til avisen. Her foran står der et oversigtskort til gæsterne, og der er sat vejskilte og vejnavne op, så der er ingen fare for, at man farer rundt i byen og farer vild i sidste ende. Samtidig med det er jeg blevet bedt om at sige, at vi også har oprettet en taxaservice. Så hvis man hellere vil køres rundt i byen, vil der være nogle taxaer, som tager jer rundt. Så jeg håber, vi alle får en rigtig god eftermiddag her i Ringsted lille by. Og så skal I vide, at i morgen der vil vi gøre det samlede overskud for den her dag op. Og så vil vi i fællesskab drøfte, hvad overskuddet skal gå til. Det vil alle borgere være med til. Så her til sidst har jeg ikke andet at lave, end at vi skal åbne og erklære Ringsted lille by for åben. Og det gør vi ved at klippe snoren over. Nu har vi en saks. Men jeg skal jo stå på den anden side, skal jeg ikke? Er det fint nok? Og vi erklærer hermed Ringsted lille by for åben.